Jamen, i dag der skal vi prøve noget nyt, og vi skal prøve at unboxe den her Saturn 3 Ultra fra Lego, som skulle være sigende og være en af de bedste på markedet. Og jeg kender intet til 3D-print, så det er helt nyt for mig. Så bær lige over med mig, når jeg skal i gang med det her. Det ser ikke godt. Så er der simpelthen en lille værktøjskasse til mig. Hvis vi lige skal se, hvad vi har fået det her, så har vi fået nogle handsker. Jeg tænker, det er til, at resinen, at jeg ikke kan på mine fingre. Så er der noget i forhold til strømmen her. Det er selvfølgelig ikke klar sådan strøm. Og så er der sådan en form for, ja, palet, men jeg tænker, at den er lidt mere et værktøj. Og så har vi luftfriskeren, som jeg tænker, som jeg har set på billedet, som også følger med. Og diverse værktøj, som vi selvfølgelig kan få den kalibreret. Og så er der, hvad jeg vurderer, nogle kaffefilter med, men jeg tænker ikke, at det er det, vi skal bruge det til. Jamen, vi er da godt på vej indtil videre, men jeg har modtaget en tutorial-video af Lego, så jeg sætter mig lige ned, og så tænker jeg lige, at jeg lige tager en gennemgang af det. Fordi det er altid rart lige at følge med på en video og lige se, hvad step man skal tage. Sådan der. Jeg skal nok lige passe på, så jeg sætter lige den her på et sted. Yes. Og jeg tænker, at det røde her, det indikerer meget nemt, at vi lige får den her stille og roligt af. Sådan der. Yes. Sådan der. Og yes. Nu har vi sat strøm til, så lad os lige få sat noget wifi til også. Og det gør jeg bare ved den her. Yes. Sådan der. Yes, jamen lad for os tænde den her. Så tager vi lige den sidste her. Sådan der. Og så efterspænder jeg dem lige. Men lad os få sat den her på igen så. Så er de sat ordentligt afsted. Yes. Jamen, så er vi faktisk klar til allerede at printe. Og jeg starter lige med at tage nogle handsker på, bare lige for en sikkerheds skyld. Jamen, så får jeg egentlig lige hældt et lag på. Men USB-stikket sætter vi her oven i, som vi også satte wifi i, og strømstikket. Så det får vi lige kørt i her. Yes. Jamen, så er vi egentlig klar til at printe. Så vi trykker på print, USB-fil, og så har de nogle testprint lagt allerede ind. Og selvfølgelig så kan man jo selv lægge noget ind, men lad os da lige prøve at se, hvad de har herinde til start med. Yes. Jamen. Så kører den. Jamen, det er så det færdige resultat. Og det ser mega godt ud. Der er nogle virkelig fede detaljer, den har fået med. Og efter vi tog det ud af printeren, så har vi lige fået den vasket. Og så ser det sådan her ud. Mega nemt. Og vi ser egentlig bare frem til, at vi kan printe en masse nye ting på den her 3D-printer.